Godmorgen. Godmorgen, godmorgen, godmorgen. Vækkeuret ringer her. Åh, lad os komme op igen. Så er det tirsdag. Puh, ja, det var varmt nat her. Jeg var på vej i Netto går aftes. Hvis må der stoppe, cykler ikke dernede igen, det var en dårlig idé. Jeg skal ikke cykle dernede og købe chips og sådan noget. Nej, skal jeg ikke åbnes der. Skal nu så lige åbne døren, det bliver en ny varm, 30 grader varm dag. Lad os gemme den 100% væk igen. Jeg skal ikke bruges til slik og sådan noget. Jeg cykler til Lille på fredag og købte en pose tips. Så jeg har 12 kroner i min punkt. Så jeg vil nødt til at have et par 100 kroner gemt i super ekstra nødpenge. Gennem den 100% væk igen. Yes, og jeg er lige vågen. Jeg har nogle svære dage, fordi det er så varmt. Så 32 grader i går. Det er samme dag, tror jeg. Yes. Men jeg tror, jeg går i Entropia Universe. Ja, der er allerede meget varmt. Jeg kan ikke læse mine øjne. Det er sådan 27-28 grader nu. Allerede, så det er bare varmt hele tiden, ja. Så lad os tage noget at drikke. Så der er forskel på, om der er 32 grader med lejlighed eller 22. Det er i hvert fald ikke særlig godt videokamera til udenfor. Jeg så min video i går, da jeg cyklede til Netto. Det er altså ikke noget godt videokamera. Der er også derfor, jeg købte det andet. Og det andet er altså gået et stykke. Det der Pocket 2 er meget bedre til optagelse. Jeg køber ikke en lyst, nu ikke kan mere afdrage og gæld og sådan. Ikke før der kommer eller en afklaring på et tidspunkt. Så jeg vil gå det der. Jeg kan ikke køre det der. Jeg kan ikke køre American Talk simpelthen, fordi min computer er alt for varm. Den kan jo ikke komme af med varmen, når det er så varmt. Jeg er så nødt til at vente til på lørdag med at køre mere American Truck Simulator. Yes, jeg bliver nødt til at lave noget, jeg får online i det her Trovæld Univers. Og jeg skal nødt til at have bad og barbering. Jeg trænger virkelig til det.